Hej og velkommen til den her video, som er lavet i samarbejde med Secondo og de 3 Facebook-grupper Fundamentum, High-End Couture og Sneakermarkedet. Mit navn er Freja Weber. Og mit navn er Feline Røbstrup, og vi har lavet den her video med Secondo for at oplyse jer om deres nye second hand app, hvor man kan sælge ud af sit brugte tøj. Konceptet er meget simpelt. Du kan altså både sælge og købe tøj. Og for at sikre, at der ikke er nogen, der bliver snydt, så vælger Secondo, altså appen, at holde på pengene som et mellemled, indtil at køberen har modtaget sin pakke, hvorefter pengene frigives. Ja, så lad os sige, at Freja er helt vild med mine sneaks, jeg har til salg på min Secondo-profil, så kan hun gå ind og byde 500 kroner, og hvis jeg er fin med det bud, så går jeg ind og accepterer det. Nu kan jeg se, at Feline har accepteret budet, så jeg trykker betal. Og pengene bliver trukket fra mit tilsluttede kort og overført til Feline. Men jeg får ikke pengene endnu. Pengene bliver holdt af appen, indtil jeg har været inde og købe en pakke kode med track and trace til små 30 kroner. Når Freja modtager pakken, markeres den som modtaget, og jeg får mine 500 kroner for skoene. Super smart og med sikkerhed for begge parter. Der er ligeledes mulighed for at mødes og handle, også med sikkerhed gennem appen. Appen Secondo er altså klar, og I kan hente den i App Store lige nu. Skulle det ske, at I havde en Android-telefon, kan I indtaste jeres telefonnummer inde på hjemmesiden, og så vil I få en besked, når den er klar til Android. Det er helt gratis, og den er klar i løbet af en måneds tid. Så gå ind og få oprettet i dag og find mig i mit outfit, som jeg har mulighed for at købe på appen. Eller gå ind og find min profil og se nogle af de ting, jeg har sat til salg. Der er også rigtig mange ting til drenge, og jeg har blandt andet set, at William Dam har sat nogle af sine fede ting til salg. Så følg linket og hent appen nu, og så ses vi på Secondo.